og velkommen til denne uges tirsdagstips. Jeg lovede jer jo sidste gang, at vi skal kigge på mål og målindikatorer, og vi er jo i gang med den her guide omkring, hvordan man laver en fed projektplan. Men altså, det handler om at sætte nogle halvårlige mål og nogle gode målindikatorer. Det er en god idé at nøjes med at opstille nogle enkle og overskuelige halvårlige mål. Og det skal være nogle mål, som I kan styre efter, og som vi alle sammen kender i jeres forening. Når I opstiller de her halvårlige mål, så er det en god idé at være realistiske omkring det. Og de her mål, de skal jo bruges til, at man kan styre efter dem. Så det er også vigtigt, at alle i foreningen de kender til de her mål, og ikke mindst, at de er realistiske at styre efter. Så det halvårlige mål, det kan være den indsats, I har lavet for, at det overordnede mål, det kan blive nået. Det kan fx være, at I beslutter jer for at have 20 frivillige om et halvt år. Målindikatorer, det er de resultater, I kan måle på, og som vi gerne skulle have opnået efter det her halve år. Og der skal være mindst én målindikator for hver af jeres halvårlige mål. Husk, at de her målindikatorer, de er til eget brug. Så den tid og den energi, I bruger internt i foreningen, det skal gerne stå mål med projektets størrelse. Det kan ikke hjælpe noget, at I knokler derudad og kæmper en hel masse, hvis det er et lille bitte projekt, I er i gang med. Det skal passe sammen det hele. For at finde ud af, om måleindikatorerne er nået, så skal I vælge en målemetode. Det kan fx være optælling, eller det kan være interviews, eller det kan være et spørgeskema, I sender ud til jeres deltagere. Tak fordi I kiggede med til denne uges tirsdagstips. I næste uge skal vi kigge lidt på, hvordan man beskriver aktiviteter og får lavet en god tidsplan for ens projekt. Vi ses!